Hej og velkommen til Noplevs Pins til video 2. Vi har juice, og det er mega lækkert. Hvorfor fanden har du taget McDonald's skjorte på? Nå den. Jamen det er fordi, jeg så får gratis mad. Ind på McDonald's eller hvad? Ja. Hvorfor ligner du så også den Leonardo DiCaprio? Det er fordi, jeg synes, han skal vinde en Oscar. Jeg synes, det er ret synd for ham. Hørte du det, Oscar, hvis du ser med derude? Han vil gerne vinde dig. Vi skal i gang med at se en masse pinlige videoer. Jamen, det skal vi. Hvis du ikke har set vores pinlige videoer 1, så klik lige hernede i Atas Juice, så kan du se dem. Min juice står der. Jeg er faktisk ikke så frisk i dag som Albert, men det kan vi lige få lavet op. Ja, kom. Okay, Atan, inden vi begynder, det her har været en overraskelse inden. Jeg ved ikke, om du så, jeg smuttede det med. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har taget ostepops. Jamen, du ved godt, jeg er rigtig sjov for ostepops. Hold nu kæft, mand, jeg har taget ostepops med til os. Det kan vi sidde, som om det er biografer, der sidder og ser videoer. Kom så. Med den der. Her, så er det en ostepops. Jeg er fantastisk. Den første video her, det er faktisk måske lidt pinligt for Spektro, tror jeg. Fordi at... Det er mest pinligt for Anton. Er det mest pinligt for mig? Noplego the movie. Yeah. Ej, det er mit gamle værelse. Yeah. Det er copyright. Det er copyright, Albert. Ja. Det er copyright. Det er bare sjovt. Skal vi lave morgenmad? Ja, okay, kom. Damerne først, mand. Jeg har sgu ikke nogen dame. Du skulle i hvert fald ikke nogen damer. Nå, for helvede, vi skal sgu da børste tænder. Åh, ja. Nå, for helvede, vi skal sgu da børste tænder, mand. Vi har bare det sygeste Nexus-hår. Og prøv at det sjove her, vi børster ikke rigtig tættere. Og Anton, han tager min mors tandbørste. Det er hjemme hos mig. Jeg kan huske, at Antons mor kommenterede i videoen: drenge, I har ikke børstet tænder i 2 minutter. Det er bare en video. Nå! Det var det. Hvorfor stopper den allerede? Det er fordi, at vi fik ikke filmet meget mere i starten af filmen. Vi filmede helt vildt over sommeren, men det kan være, vi kommer til en dag, det håber vi. Albert og Anton, the movie. Venskabets grænser. Like, hvis I gerne vil have sådan en video. Hvis du er en lille instruktør, der sidder derude, og du synes, vi er mega dejlige, og du gerne vil lave en video med os, eller en film, så skriver du bare. Ja, så har vi en video her, hvor at, den er ikke særlig lang, men Anton er mega grim. Ja, vi blev interviewet om, hvad vi synes om stoffer. De kan jo blive syge, og så bliver de... Altså, de har ikke godt alle de der stoffer. Fuck, og Anton... Ja, bare ikke godt alle de stoffer. Og Anton, han står bare med de sødeste til, der bare står sådan i baggrunden. Ja, jeg har ikke taget stoffer. Altså, de har ikke godt alle de der stoffer. Nå, det var nok den korteste, sjoveste video, vi nogensinde... Korteste, sjoveste video. Den er også sjov. Her, der sidder vi på chatrouletten, og vi skal kigge efter piger. Åh, han gad ikke, Ja, hende der, hun er fan. Hjerte! Jeg ved, det er fan. Hjerte! Altså, vi var virkelig... Vi skulle bare have en kæreste der, og det var på chatrouletten. Ja, hun er. Ja, og er hvad? Hun er... Nej, hun har kraft, hun er fan. Fanden med fan, hvad fanden sker der? Vi har fanden med fans i udlandet. Jeg ved, du er gammel mand. Skriv lige ned i kommentarer, hvis du har været der lige fra starten. Love you. Du måtte mig lade det! Du måtte mig lade det! Jo, der kom nogen igen. Fame-livet. Jeg synes, det er ikke viser pinligt, den her video. Nej, men det lyder som en eller anden pige, en eller anden gammel David. Hvor er det godt at se jer. Hvor er det godt at se det igen. Fuck det ja, man. Fuck det dig, man. Og så, ja, fuck det dig, man. Jeg er mega sej. Og dengang, der havde jeg kaninhue, og jeg var bare det shit. Hallo. Ham der, han tænder på os. Det er værd, jeg kan ikke klare. Hvor er det? Åh, det er dumt. Åh, ja, nu ligner en pige. Det er godt, det der. Hun ligner lidt dig. Man skal ikke sige noget for hende. Skal du have nogle kebabs? Trænger til nogle ansigtsfølgelser. Grim sick, man. Ved du en grim sick? Ja, det var faktisk fint, det der. Oh,
det er piger, det der, ikke? Nej, det var drenge. Nu kommer der en video, hvor at mig og Anton, vi synger vores første sang live. Jeg har en kæmpe pik. Gå lige ned og hør den, hvis I ikke har hørt den. Den er mega god. Så nu hvor pleku drengen er tilbage. Yeah, det er os. Jeg har min medaljer, styrer hele Danmark, skal I høre detaljer. Jeg kører show som et hit. Det er jo rimelig nice med lige pludselig det her. Shit. Ligesom dig. Du sidder bare der, din nederblik kommer til mig. Yeah. For nu handler det om ham her. Anton, vi styrer det her track. Og vi har swag! Jeg har en bil til dig. Har du en bil til mig? Altså dengang, altså man kan høre virkelig, at min stemme er blevet mørkere. Prøv, dengang, jeg gik helt ned i dybden og hvad? Jeg har. Altså jeg er bare meget højere nu, ikke? Nu kan jeg lave den der. Jeg har en bil til dig! Og jeg kan faktisk ikke lave sådan en dyb stemme, som jeg kunne dengang. Nej. Vi har udviklet os på en dum måde. Eller jeg har i hvert fald. Nå. Nu synes jeg sgu, vi har set mange videoer med mig. Skal vi til at se nogle med dig? Lad os gøre det. Skal vi komme videre eller hvad? Albert, du ligner ikke helt dig selv. Det kan du sgu heller ikke. Ej, det har du aldrig gjort. Vi vil gøre Danmark fri for olie, kul og gas. Ja, ja, det vil du, men det... Hold kæft, hvor det irriterende med reklamer på YouTube. Ja, du, lige før, så du er så meget med. Hvad mener du? Du ligner slet ikke dig selv. Bare lige sådan 10 sekunder. Hold nu kæft, mand. Nu har jeg lige fundet en video, hvor Anton han er på strandtur med sin hund. Og jeg var mega ked af det, over at jeg ikke var med i den video. Og kom her, Otto. Kom her. Ad, var du klam? Oh yeah. Oh yeah. Godnat. I dag har Otto lært at abortere. I vand. Hvem fuck siger abortere? I dag har Otto lært at abortere. Siger abortere. Det ved det gør du da. Har du været på apoteket, eller hvad sker der? Og der er også hundetrafik, kan I se det her? Prøv at se her. Og der er også hundetrafik, kan I se det her? Der er også hundetrafik, kan I se det her? Jeg elsker vores sang dengang. Og der er en lille regnbue dernede, der går op i skyen. Nej, hvor er det smukt. Der prøver du at lyde ligesom Stubidoros video, hvor du står. Der er en lille regnbue, der er noget, skal op i byen. En lille ishår, Bob. Jeg har været i vandet. Så det græder jeg sko på. Det er noget lortnæst cykel hjem. Au. Så skal jeg cykle hjem uden sko. Hvor laver du nu? Hvor laver du? Ej, nu skal jeg cykle hjem uden sko. Ej, nu skal jeg cykle hjem uden sko. Jo. Jeg ejer hele verden. Jeg er Gud. Skiv mig en scooter, jeg kan cykle hjem på. Altså, hvis der også sidder en scooter-sponsor derude, så giv for helvede Anton den scooter, så han kan komme altså, hjem. Altså, jeg vil have en Audi A8, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvorfor? Så er det meget sjovt, at dengang kan man se, at jeg kiggede med kameraet helt op i hovedet, fordi jeg synes, det var pinligt. Ah, de border collier, de stopper bare aldrig. Jeg tror, jeg siger, ah, de border collier, de stopper bare aldrig. Og hvad er border collier? Border collier, det er en hunderas. Var du selv hundeentusiast dengang, eller hvad? En af landbrugen, imens vi synger en landbrugssang. Synes du så ikke, det er pinligt, det der? Oh my god. En kæmpe gigakip. Oh. Og hvad skal du måtte lave med den? Hold kæft, det er langt, mand. Prøv at se, jeg kan røre helt over til Sverige, mand. Jeg dunker noget i Sverige. Jeg tror ikke, du dunker noget i Sverige. Jeg tror, du dunker piger i Sverige. Før mig og Anton, vi begyndte at lave sådan nogle her videoer, som vi laver nu. Og vlogs og sådan noget. Der lavede vi, hvor vi bare sang sange og mega hyggede. Det er til det hele. Jeg siger nu til det Top Gun. Jeg har ikke lavet penge. Jeg har lavet damer. Og så hvis I kigger, så har jeg faktisk kombineret to rigtig fede ting. Kit og Voldemort. Var den så slem? Jeg husker den ikke så slem, mand. Du er mega grim. Jeg har lavet damer. Jeg har ikke lavet penge.
Jeg har lært dame. Jeg har lært dame. Prøv over at mine tænder dengang. Jeg havde 4 tænder i munden. Det var det eneste, mand. Okay, det der sker nu, det er, at jeg sidder, mens jeg filmer den her video på iPhone, ikke? Der sidder jeg og planlægger, okay, nu skal jeg bare drille Anton, og så tager jeg bare kamera, og så løber jeg bare, fordi jeg gider ikke filme Anton, sidder ja, det der. Men der sker en lille bitte misforståelse. Ja, prøv at kigge her. Jeg har lavet damer, jeg har lavet damer, ikke lavet penge, jeg har lavet Og så falder jeg selvfølgelig og slår hele min skulder her, og det Albert falder over dørkarmen med kameraet lige ned i jorden. Og jeg går. skal vi ikke sige det igen? Tusind tak, mor. Hvad skal du egentlig bruge din banan til? Har jeg set min mor? Jamen, det er faktisk ikke sjovt. Ja, det er fordi alle de ginger, jeg nogensinde møder, de er altid sådan... Har du set min mor? Hun er blevet væk. Nej, jeg har kraftedeme ikke set din mor, mand. Nå, men var det ikke alt for den her gang? Fordi... Jo, jeg, altså nu har jeg fået nok alle de pinlige videoer. Altså, vi skal gemme det til en pinligste video af 3. Ja. Og det er faktisk noget til jer derude. Hvis den her video får 6.000 likes, så kommer der nogle Plebos pinligste videoer. 3! Hey! Og husk, I også kan købe vores super fede nogle Plebo caps på capsforyou.dk. Og så følg os på alle de sociale medier, der står nede i bunden. Og skriv sådan det hele. Yes. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Ha det godt. Vi ses! Hej. Hey, hvor er det godt, drenge. Det kører. Jeg er ikke med. I filmer ikke, vel? Ja, tak for det. Farvel og have det godt. Husk at subscribe. Se flere film på Noplego. Wait. Ja. Good waiting. Thumbs up. Det skal sgu da have 100 visninger. 100 thumbs up, hvis I ved, hvad jeg mener. Ha' det godt.